skal du prøve at komme over mit arbejde. Du kan da sige dig. Din arbejder i min sauna, så? Jeg arbejder i køkken, du. Ja, ved du hvad, det var. Det gad jeg simpelthen ikke. I dag har jeg stået og set fiskefri i den lange bane, du. Ej, sgu ikke. Men Jeg skal da ramme det er jo fordi, man bruger energi, jo. Det er jo energi, det er råstyrke. Hvor var det rigtig godt at vide? Nej. Sidder og hører Billedbladet, det går foran en stak af min datter, så ser jeg alle sladdersiderne. Ja, det ligger jeg også med sidder her. Jeg holder til at høre på det samme tid. Fordi det kun er til, ligger lidt en god på. Så det ser jeg bare videre. Det gør, altså jeg har den der, jeg læser jo krimi, og jeg læser gode bøger, så jeg har den der, at jeg skal læse mindst en time, så hvis jeg går i den. Optager du den? Ja, Det vil jeg jo ikke sige. der er sådan en lille bogfilm der. Ja, okay. Men den er indstillet på, at den optager kun sådan 10, 12, 14 sekunders film. Det gjorde jeg ikke. Og så har jeg ikke kunne finde